Ransager Bokseklub Niels Hansen. I ryghjørne fra Randers Atletklub Mads Boldsen. Ingen af de to har boksekampe før. To dugfriske debutanter klar til første omgang. Første omgang. Du går tilbage hele tiden. Gå frem og møde ham. Han er hurtigere, du er hurtigere end ham. Du har længere arm end ham. Der er masser af plads at ramme på. Så han en god mave at ramme på, ikke? Ind og få scoret nogle point. Og så nogle bund i din stød, ikke? Så det er ordentligt tryk på, ikke? Ikke? Det er fint nok, du kommer rundt om hjørnerne der, ikke? Men få din venstre med. Du går og venter for lang tid. Få venstre med og trøj den igen. Den kan give point hver gang. Ikke? Døj dig med luften. Ikke sådan gå tilbage hele tiden. Frem og møde ham. Så, og så bund i den stød, ikke? Ja. Ikke? Kom så, Mads. Anden omgang. Det går fint. Anden omgang. Yeah.
Det er fint det her. Bedre i anden omgang. Kampen er helt lige. Hvis du vinder sidste omgang, så vinder du kampen. Tager du sidste omgang, tager du kampen. Ikke? Hvad er det, jeg skal? Du skal ikke gå tilbage helt lige. Du skal frem og møde ham, og så skal du støde din venstre igen. Okay. Sådan en rammer. Og hvis han dækker hovedet, så bare gå ned og støde den dybt. Ja. Ikke? Men støde din venstre igen, den tæller hver gang. Ikke? Så det skal ikke være sådan, at du bare går og venter. Fordi så er det ham, der får lov til at bestemme, hvornår du skal slå. Du bestemmer her i sidste omgang, ikke? Det kører fint nok. Der er 2 minutter tilbage nu. Jeg overordner, der mangler 1 minut og 0,5 minutter og 10 sekunder, Mads. Kom så, det sidste. Kom så, Mads. Op og stå. Tredje omgang. Og det er træffer, ja. Og det ender ham ikke, så er træffer. Det ved jeg godt. Skal lige stå med og kigge ud herude. Og se den venstre, den går ind, når du gør. Søder han. Dem får han bare med op, Steffen. Når du går herfra, så får du bare lige hjelmen og handsker med op. Dem ligger op på bordet deroppe, ikke? Var god nok? Jeg tror, det er en, der tog i kuglerne. Der er kontodom på, at Athena siger. Der er kontodom på. Der er i hvert fald en af dem, der har... Han har dig, der vinder ham modsat. Han har den anden, der vinder. Dommerstemmerne 4-1 vinder Rødhjørne Mads Poulsen og Anders Sandvik.